Er vi klar? Super. Vi står her med Nana og Lærke. Vi starter ud med, at I sidder i en rød Citroën bil. Den kører 2 km i timen, og I skal nå 100 km. Hvor mange timer bruger I på det? Hvad? Bilen kører 2 km i timen. I skal nå 100 km. Altså ikke i timen, men I skal køre 100 km. Hvor mange timer tager det? 8 timer? 8? Jeg ved det ikke. Ud i togen. Jeg ved det ikke. Er det ikke 50? 50? Ja. Og du siger? 50. 50. Jeg skal sige det igen. Rød Citroën, 2 km i timen. I skal køre 100 km. Hvad skal vi så svare på? Hvor mange timer tager det? 50. Nej. Det er sådan et eller andet med... Ej, det er et eller andet trick. Jeg skal lige... What the fuck is taking so long? Det tager vi 2 timer så. Hvad vi skal køre? Jeg forstår ikke, hvad vi skal køre. Du skal køre 100 km med 2 km i timen. Så er det 2 timer, tror jeg. 2 timer? Jeg ved det ikke. Jeg ved heller ikke. 2 timer. 2 timer. I skal bare give mig, hvad det rigtigt hedder. Hedder det 7+6 har 12 eller 7+6 er 12? 7+6 har 12 eller 7+6 er 12? 7+6 er 12. 7+6 er 12. Ja. Så svaret er? 7 plus 6 er 12, ikke? Det, han laver sjov med os, Ja. det har 12. What the heck are you talking about? Er 12. Har 12. Han laver sjov med os. Har 12. Så svaret er? Har 12. 7 plus 6 er 12. Super. Skarpt sind. Hvad står E'et for i e-mail? Internationalt eller sådan noget. Nej, det er i... Hvad fanden? Nej, det ved jeg ikke. Europa? Hvad står E'et for i e-mail? Det ved jeg sgu da ikke. Mail. Internal. Ekstern. Det står for elektronisk. Det vidste jeg godt. Why the fuck you lying? Det er bare en mail. Electric mail. Electric mail. Det kører vi. Electric mail. Electric mail. Det er meget tæt på. Elektronisk. Okay, det var... Electronic mail. Nogle måneder har 31 dage, andre måneder har 30 dage. Hvilke måneder har 28 dage? Februar. Så de andre, de har ikke 28 dage. Jo. Nej. Hvilke måneder har 28 dage? Februar. Så de andre har ikke 28 dage. Jo, det har jeg det også. Vi har et kuld med hundevalpe. 13 hundevalpe, alle på nær 8 dør. Hvor mange er der tilbage? 13 på nær 8 dør. 5. Ja, 5. Super. Da har du 200. Boy, if you don't get... Altså, du har 13. 13 hundevalpe, alle på nær 8 dør. Hvor mange er der så tilbage? Da har du... 4. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Bare gæt. 5. We got a winner. Ja. Alle på nær 8 dør. Hvor mange er der tilbage? Alle på nær 8 dør. 5. Ja, 5. Alle på nær 8 dør, og så er der 5 tilbage. Alle på nær 8 dør. Alle på nær. Altså, lad lige være. Det gør nok ikke. Vi har 13 hundevalpe, og alle på nær 8 dør. Ja, hvor mange er der så tilbage? Altså, er vi ikke enige om, der er 8, der dør? Alle på nær 8 dør. Alle undtagen de 8. Ej, hold kæft. Nej, så lige så. Det er overhovedet ikke sjovt, det her. Kan du ikke bare stille spørgsmålet lidt mere simpelt? Du har 13. Alle dør. Undtagen 8. Hvor mange er der så tilbage? Så er der sgu også 5 tilbage. 8 plus 5, det giver 13. Alle på nær 8 dør. Hvor mange er der tilbage? 5. 5. Ja,
5. 5 tilbage. Men det var alle på nær 8, der døde. Ja, så er der stadig 5 tilbage. Nej, det sagde alle. Nej! Nej! Hvis alle på nær 8 dør, så er det vel alle. Nå, prøv at sige den igen. Sig den igen. I har 13 hundevalpe. Alle på nær 8 dør. Hvor mange er der tilbage? Alle på nær 8 dør. Så er der 8 tilbage jo. Super. Hvis teboller koster 12 kroner dusinet, hvad koster 100 teboller så? 12 kroner. 1200. Dusinet. Ved du hvad dusin er? Det er 12. Nej, det kan jeg sgu ikke huske. Vi skyder bare. Kom med noget. Det er 1200, jeg ved det ikke. Det koster 10. 1200. 1200 for 100 teboller. 100 de koster 120. 100 teboller. 1000. 1000 kroner for 100 teboller. Hvad fanden en dyr bager du bruger? Kør i en rød Citroën med 2 km i timen. I skal køre 100 km. Hvor mange timer bruger I på det? 50. Hvis teboller koster 12 kroner dusinet, hvad koster 100 teboller så? 100 kroner. 7 plus 6 er 12, eller 7 plus 6 har 12? Det er ikke nogen af dem, det er 13. Kæft, den er skarp. Nogle måneder har 31 dage, andre måneder har 30 dage. Hvilke måneder har 28 dage? Alle 12. Ja, alle sammen. Bare nigga. Hvor mange bogstaver er der i alfabetet? 37. Ja, 37. 37. Nej, det er... Hvad er det for et alfabet? 18 eller sådan noget. 18, det er omkring. 20. Nej, jeg ved ikke. Det var første afsnit af spørgsmål, så vi med igen i næste uge til afsnit 2. Hvis du har en idé til et spørgsmål, så smid det ned i kommentarfeltet. Vi har en masse andre fede videoer på vej. Hvis du kunne lide den her video, så støt os med et like. Husk at subscribe og se de nyeste videoer før dine venner.